Datacenteret skaber overskudsvarme. Det er en varme, de gerne vil sende tilbage i energisystemet på en bæredygtig måde. Vi er ret optaget i foreningen af, at man udnytter den overskudsvarme, der genereres fra de her datacenter. Og det er datacenterne selvsagt også, fordi det handler jo dels om sund fornuft at bruge en gratis energiressource. Og samtidig så handler det jo også om at vise et samfundsmæssigt ansvar for de her virksomheder. Det er godt for deres image, og hvis vi kigger på de her hyperscale datacenter, som indtil videre har planer i Danmark, så er det jo nogen, der har en meget stor og bred kundemasse over hele verden, og det vil sige, at deres image er vanvittigt vigtig. Kan datacenterne bidrage til den grønne omstilling, og hvordan kan de bidrage til at sætte strøm til radiatoren? De kan bidrage på flere fronter. Altså dels kan de jo være med til at finde nogle metoder og få overleveret overskudsvarmen til radiatorerne, men de kan jo samtidig også være en del af hele den grønne omstilling, som vi er i gang med i Danmark, ved at de jo har tilkendegivet både Facebook og Apple, at de vil investere i vedvarende energiprojekter. Datacentrene bliver en del af energiforsyningen fremover. Det tror jeg, vi skal ligesom lære at se, at der er flere sider omkring et datacenter.